Jeg har lige fået en masse mails hjemmefra, så det er herligt. Dem er jeg lige kigget lidt på, så i aften der skal vi vist ud og have sådan en enkelt øl eller to eller sådan. Det bliver sikkert veldig hyggeligt. Det glæder jeg mig lidt til. Jo, jeg har også fundet en anden ting. Hvad hedder det? Gasthuset her, de har fugle. Og så er de fisk også. Lige for at vise en anden ting. Så det her, det er køkkenet. Det er ikke voldsomt mange ting derinde. Der er en kæmpe stor køler med øl i. Så er der masser af ølglas. Det er jo sådan set meget smart, når man kan få alt det der øl. Så er der et køkkenskab uden noget i, rigtig. Så er der nogle flere ølglas, og nogle flere ølglas. Og så er der køleskabet. Der er indholdet til gengæld imponerende. Jeg tror, vi er en 3-4 stykker, der deler det eller sådan noget. Så. Ja, nu, det er nu tirsdag i dag. Jeg er kommet godt i gang med uge 44. Den afdeling, jeg er kommet i nu, det er montage af horisontale bearbejdningscenter. Og det er de små af dem, vi samler i vores montageafdeling. Det er dem, der hedder DMC60H. Eller DMC80H. Så har jeg lige fået mig min første morgenmad her i weekenden. Kaffe og juice og det hele. Leberbyrst. Det er, eller burst. Det er åbenbart det, vi i Danmark kalder leverpostej. Okay. Jeg havde lidt en plan om, at jeg ville tage til kæmpen i dag og kigge på butikker. Men jeg har så lige fået at vide af hende, der er sat her, at i dag det er en specielt heldig dag. Jeg tror, hun sagde Feuertag eller sådan et eller andet. Hvor butikkerne lige har lukket, så det er dumt at tage til kæmpen i dag. Og i morgen er det søndag, så der har de også lukket. Lørdag næste uge, der kan jeg tage til kæmpen, der skulle butikkerne være åbne. Så i dag, der bliver det nok noget med at vandre en tur på toppen af bjerget. Jeg tror, der er tage den der gondollift op, og så gå en tur derop og se, hvad der er at se. Så er jeg på vej på tur igen. Herhen, der er sådan en gondollift hen bag det der hus der. Sådan. Den fører altså op på toppen af det bjerg der. Så kan man gå en tur derop, har jeg hørt. Så det vil jeg prøve. Jeg har taget middagsmaden med, så jeg kan spise den op på toppen af bjerget, hvis der får man to bananer, som snart skal spises, fordi de er i min morgen. Det bliver godt. Det kan jeg sige allerede nu. Jeg håber, jeg har tøj nok på, når jeg kommer op på toppen, fordi jeg kan se, der er sne deroppe. Men solen den brager ned lige nu, så lige nu har jeg det i hvert fald pænt varmt, selvom jeg godt nok ikke lige har min jakke på, fordi ja, den er lige til vask. Breitenbergbahn, fronten. Ja, det er nok her, man køber billetter, tænker jeg. Og så skal man nok ind der. Jeg er ikke den eneste, der har fået den idé i dag. Men det er også godt vejr. Så er jeg kommet op på toppen. Eller næsten op på toppen i hvert fald. Jeg skulle have taget stoleliften. Men jeg tænkte, nej, der er sgu ikke langt at gå. Der kan jeg sagtens lige rende op. Nej, der er langt at gå. Og man kan ikke bare lige rende op. Okay. På tur op ad bjerget ved siden af fronten 2,0. Her kan man se ud over fronten by. Og man kan se, hvor stor DMG-fabrikken egentlig i virkeligheden er. Det var lidt svært før. Og ellers så, det her det er jo de nordligste alper. Så man kan jo sådan set se op over Tyskland. Som ser rimelig fladt ud herfra. Det er alperne, det man kan se her. Hvis du går 100 km den vej, så er du i Italien. Men nu tror jeg lige, at jeg vil spise mig en banan, så vil jeg gå op på toppen. Det er en rimelig god banan, den her. Det må man sige. Det med spørgsmålet med, om jeg havde tøj nok på. Det har jeg. Det er ingen problem. Jeg havde ikke troet, at det var så hårdt at gå op ad sådan en lille bjerg. Det ligner ingenting, når man står nede ved liften og tænker, ej, liften er for tøsse, drenge. Men når man så begynder at gå, så når man sikkert 50 meter op, så er man 30 tunge. Wow. Ja, man kan freeze, tror jeg. Nice.
sidder jeg lige i solen og nyder udsigten over alperne. Spiser mig et par pølser med brød. Jeg har også fået købt mig noget vand heroppe, så det var faktisk det var en god ting. Det her, det er toppen. Det er det højeste punkt. Der er nogle, der lige der hvor træerne lige begynder. Det var så der jeg gik op til her sidste gang jeg gik op. Det ser faktisk fuldstændig, det ser ud som om jeg bare har gået lige hen over en mark, når man står heroppe og kigger. Det ser fuldstændig flat ud. Det er Østler hytte. Det var der jeg lige var hen og spise en pølse og drikke lidt vand. Der står lige et kors med Jesus på, op på samtlige bjerge. Længere nede, der står sådan en kæmpe en. Kæmpe Jesus. På et kæmpe kors. Sammen med op på bakketoppen op, eller op på siden af bjerget op, så er det her åbenbart et af de gode steder at starte, når man skal paraglide. Oh shit. Det er eddermame ulækkert at køre over kanten her, og far, han er sindssygt. Der er langt ned, mand. Der ligger sammen i en togstation. Og så vidt jeg kan regne ud, så må det her tog, det må køre lige ind i fronten. Så måske man kan se nogle afgangstider og nogle priser og sådan noget. Så den her station hedder Fronten Steinach. Ja, det der tog, det kører til Kempten. Man kan tage med 9.34, så er man i Kempten 10.28. Altså tur og tur til Kempten, det er 11,5 euro, så det er jo ikke fordi det ikke er alt. Hvis ikke jeg tager meget fejl, så er det der lamaer. Men også er det bare nogle meget store får. Jeg har lige fundet ud af, at Breitenberg, hvor jeg var oppe i dag, det er 1.838 meter højt. Lækre vandløb, de har hernede. Man får lidt lyst til at bade i det, hvis ikke det var fordi vandet det var så hundekoldt, så er det dæmmende og lækkert vand. Det var helt krystalklart, og man får næsten lyst til at drikke det. Du gider ikke snakke, hva'? Hey, jeg tror, I kan se den der bjergruin der. Eller bjergruin. Ja, fordi tyskerne de byggede lige et bjerg. Ja, det gjorde noget dumt, tror jeg. Jeg glemte, at jeg havde en banan i lommen, da jeg satte mig ned lige før. Men jeg tror, den er blevet lidt flad. Den har det egentlig overraskende godt, den banan. Den er blevet lidt mere strømlignet på den ene side, kan man sige. Men udover det, så er den egentlig fin.